Vi skal bruge 10 stykker af sådan en her. Men den her, den er alt for stor, så den skærer vi lige ud i nogle mindre. Og det stykke, der passer, det er cirka en sjettedel af sådan en her. Så jeg starter altså med at skære den over på midten, og så skærer jeg den over 3 gange. Nu har vi 10 celler, og dem skal vi så have samlet. Og til det skal vi bruge noget, som hedder connector. Det er fortyndet kobbertråd, og man forbinder dem ved at starte med at sætte et stykke tape på, til at klistre det fast. Og så lægger man en celle fladt ned på bordet, og så sætter man connectoren på, sådan cirka hele vejen igennem cellen. Den skal ikke stikke ud over kanten, kun op til kanten. Så vender man den om, og nu skal man forbinde den til undersiden af den næste. Altså forbinde en overside til en underside. Så skal man klippe ledningen af her, inden at man kommer ud over kanten. Den må ikke stikke ud over kanten og kortslutte med den næste. Det var den første forbindelse. Det her skal vi nu gentage 10 gange. Vi tager altså en overside, vinder det om, sætter det på en underside, sådan, og igen skal vi klippe ledningen af her. Nu er vi kommet til nummer 5. Inden vi går videre herfra, så laver vi en stribe til med andre 5. Og nu skal vi så have forbundet de 2 rækker med celler til hinanden. Og det man skal have, det er jo, at de 2 rækker skal forbindes med en overside til en underside. Derfor så skal der være en fri overside og en fri underside på den række, man skal forbinde med hinanden. Vender rækken om, og så sætter vi en lang forbindelse på her, inden vi har klistret de 2 rækker sammen, så vi ikke skal vende dem om, når de er samlet. Og vi skal nu have forbundet 2 rækker. Det gør vi ved lige at bukke ledningen over her. Og så skal der være en lille bitte smule afstand mellem de 2. Og vi bukker her igen. Og den er nu klar til at blive klistret på herovre. Og igen husker vi lige at klippe af her, så den her ikke går ned ind og rører ved den anden. Så er det sidste vi mangler her. Det er den sidste forbindelse ud. Og så er vores solcelle sådan set klar til at blive lamineret. Så. Så klipper jeg lige 2 huller til ledningen her, sådan så at ledningerne kan komme ud. Og så er det nemmere at holde styr på, mens man laminerer. Nu skal man så være forsigtig, at der ikke er noget, der går i stykker, når man lige skal have cellerne over på og ledningerne ind i hullerne her. Lederne bukkes ned her. Den er varm til den. Og nu er vi klar til at smide lommen i laminatoren. Solcellen på 5 volt. Så det er det, der skal til for at drive med et USB-stik. Den her side kommer ud fra oversiden, den er minus. Den her side, der kommer ud fra undersiden her, den er plus. Så det eneste, der mangler, det er sådan set, at vi limer vores celle fast på en plastikplade. Så vi bare har monteret et USB-stik. Så er vi klar.